Verdensmål 15. Livet på land. Vi er dybt afhængige af naturen omkring os. Landbrugsjord sikrer os mad. Træer forsyner os med frisk luft. Ferskvandsområder giver os rent drikkevand. Skovhuse og plantearter og dyreliv, der er afgørende for jordens biodiversitet. Samtidig er skovene vigtige for at bekæmpe klimaforandringerne. Men vores livsgrundlag udpines og ødelægges. Hvert år mister kloden 13 millioner hektar skov. Det svarer til 36 fodboldbaner hvert minut. Alle dage. Året rundt. Nogle arealer forsvinder blandt andet på grund af skovbranden. Men mennesker er ansvarlige for en stor del af den skov, kloden mister. Fordi der gøres plads til plantager, hvor der dyrkes blandt andet sojabønner og palmeolie. Ingredienser, der findes i rigtig meget af det mad, vi spiser. Fordi der gøres plads til infrastruktur, blandt andet jernbanenet og elmaster. Og fordi der foretages ulovlig fældning af skoven, er folk, der tjener penge på at handle ulovligt med træ. Tabet af skov har mange konsekvenser. Op imod 1 million plante- og dyrearter er lige nu i fare for at uddø. Og verdens landbrugsjord overtages af ørken, eller ødelægges af oversvømmelser, så jorden ikke længere kan dyrkes og være en kilde til mad. Den ødelæggende udvikling skal stoppes, for vi skal stadig kunne forbruge naturens ressourcer i fremtiden. Det forbrug er vi uafhængige af. Verdensmål 15 er en handleplan for at beskytte, genoprette og støtte bæredygtig brug af økosystemer på land. Bekæmpe ørkendannelse, standse udpining af jorden og tab af biodiversitet. Det betyder, at vi skal beskytte den natur og det dyreliv, vi har tilbage. Det kan betyde at beskytte truede dyr. Der skal gøres en indsats for at genoprette det, der er gået tabt. Det kan betyde at genplante træer. Og så skal det gøres bæredygtigt, når vi er nødt til at bruge naturens ressourcer. Det kan betyde at dyrke mad på en bæredygtig måde. Haidar El Ali står bag en organisation, der har stoppet en naturkatastrofe. Langs Senegals kyst var mangroveskov i årevis blevet fældet for at gøre plads til blandt andet nye veje. Konsekvenserne var ødelæggende. Folk i kystlandsbyerne oplevede oversvømmelser og jordskred. Og landmænd så deres afgrøder dø, fordi mangrovetræernes rødder før havde været et filter for det salte havvand. Organisationen Oceanium hjælper de lokale med at genoprette naturen. Siden 2006 har 100.000 frivillige senegalesere plantet 150 millioner mangrovetræer. Den her indsats er mere end en løsning på verdensmål 15. Det er også en del af løsningen på følgende verdensmål. Mangroveskov lagrer CO2 mere end 3 gange så effektivt som regnskov. Fisk og krebs lever i vandet mellem træernes rødder og er en vigtig del af den mad, de lokale spiser. Mangroveskovene forhindrer affald og forurenet vand i at løbe ud i havet. Og så er de mange træer med til at beskytte lokalsamfundene mod klimakatastrofer, som blandt andet oversvømmelser. Det er en påmindelse om, at intet verdensmål står alene, og sammen kan de ændre verden. Hvis du vil vide mere, så besøg læringssitet verdensmålene.dk.